Hvad så der allesammen, og velkommen til en ny video her på min YouTube-kanal. Mit navn er Jonas Paluk, og hvis du er ny her på kanalen, så skynd dig lige ned og fyr et kæmpe stort subscribe, så vil jeg blive utrolig taknemmelig. I dag, der er det fredag formiddag, og jeg tænker simpelthen, at i dag skal vi lave noget telefonfis. Det er altså lang tid siden sidst, jeg lavede telefonfis her på min kanal, og jeg elsker det bare. Jeg synes, det er så skidegriner, jeg flækker hver gang, der er nogen, der hopper på den, eller bare tænker... Ham der, han er sygt random, han er sgu ikke helt normal op i hovedet, mand. Men altså, ved du hvad, så jeg tænker, jeg ringer rundt til Jensens Bøfhus, til Bones, til andre restauranter og muligvis også varehus. Og så melder jeg mig simpelthen syg nu, der skulle ind, der ringer tilbage. Hvad susen, det er Peter Trikovski, der ringer til mig. Men ved du hvad, jeg tænker næsten bare, at vi skal skyde den her video godt og grundigt i gang ved at ringe ned til Jensens Bøfhus og så melde mig syg. Og så siger jeg, at jeg hedder Kasper, og at jeg desværre ikke kan komme i dag på arbejde i eftermiddag. Ja, hej. Hvad skal du vente til? Hvad kan jeg hjælpe med? Ja, det er Kasper. Jeg vil bare lige spørge, om du ikke godt lige kan sige ud i køkkenet, at jeg er blevet syg i dag. Hvad for noget siger du? Om du ikke lige kan sige ud i køkkenet, at jeg er blevet syg i dag. Om jeg kan sige ud i køkkenet, at du er blevet syg i dag? Ja, så altså, jeg kan ikke arbejde. Når man sygemelder sig, så skal man ringe, altså når vi åbner, ikke også? Nå, jamen jeg skal først møde i eftermiddag. Jeg har taget halvdelen af Kims vagt. Jamen derfor skal man ringe om morgenen alligevel, når man sygemelder sig. Jeg har ikke en chance for at komme til at dække din vagt i dag. Hvad siger du, du hedder? Kasper. Kasper? Ja. Altså, det er Rosengårdscenteret Fyn. Ja, med Jensens Bøfhus. Jensens Bøfhus, ja, Rosengårdscenteret i Fyn. Jeg startede for halvanden måned siden. Men du står slet ikke på planen til i aften. Jo, jeg skulle da have... Nej, du kan ikke. Jo, jeg har taget halvdelen af Kims vagt derude, fordi han skulle til guldbryllup. Jamen, vi har heller ikke nogen, der hedder Kim. Kom i vælde. Ja, nu bliver jeg helt forvirret selv. Vi har ikke nogen ansat i køkkenet, der hedder Kim. Ej, nu er der max forvirring, det mener jeg. Ja. Så det kan være, at du skal ringe til ham, du har taget en vagt for. Men altså, det er fint nok, du ikke kommer, fordi vi er rigeligt på i køkkenet. Ja, okay. Jamen, ja. Så, fordi så kan jeg blive herhjemme og passe maven. Ja, jeg tror, du har misforstået et eller andet i hvert fald. Vi har ikke nogen ansat, der hedder Kim, og vi har heller ikke nogen ansat, der hedder Kasper her. Nej, så tror jeg, at blive bildet lidt landet ind. Ja, det er du i hvert fald. Tak. Ej, det der, det gik helt over gevind. Hende der, hun var max madder. Hvorfor ikke dele, hun måtte da vide, om hun har en ansat, der hedder Kim, og en, der hedder Kasper, og at man skal ringe ind om morgenen. Nu går det helt over gevind, og derfor tænker jeg også bare lige lynhurtigt, at vi simpelthen allerede nu ringer til restaurant Jensens Bøfhus Svendborg, og så hører vi, hvad dalen de har at sige. Jens Bøfhus, Svendborg, det er Stephanie. Ja, hej Stephanie, det er Kalle. Stephanie, kan du ikke lige sige ud i køkkenet, at jeg ikke kan komme på arbejde, da jeg er syg? Jeg er syg, så jeg kan ikke komme på arbejde i dag, Stephanie. Hvem er det, der ringer, siger du? Kalle. Kalle? Eller, ja, Mathias, som du vil. Mellemnavn Kalle. Kalle? Mathias. Mathias. Altså, du har ringet til Jensens Bøfhus? Ja, Mathias, Kalle. Jamen, jeg tog den der vikarvagt, der jeg kom over fra Rosengårdscenteret af. Fordi jeg havde brug for hjælp, var det ikke i dag? Det har jeg godt nok ikke hørt noget om. Nej, jeg er fra Herning af selv, og det var derfor, jeg fik at vide, at jeg havde utrolig meget brug for hjælp. Jeg har godt hørt, at I er fra Sønderjylland. Altså, ved du hvad? Jeg går lige ud til Henrik en gang i køkkenet, lige et øjeblik. Ja, prøv lige at høre Henrik. Henrik, har vi snakket med nogen om at skulle have hjælp fra Herning af, fordi vi har en sygdom? Nej. Ja, det må være det forkerte sted, du har ringet, fordi det har vi ikke... Altså, Jensens Bøfhus Svendborg? Ja, Jensens Bøfhus Svendborg, ja. Ej, det er da et eller andet, der er gået helt over gevind. Jeg ved ikke, er det hovedkontoret? Ja, det tror jeg, fordi vi plejer aldrig at kalde hjælp udefra. Jeg fik at vide, at tre, der var syge, og så ringede I op til Midtjylland deroppe. Jensens Bøfhus, jeg kommer selv derinde fra Herningscenteret. Ja. Og det var derfor, så tænkte jeg nu, kunne jeg der ned, fordi jeg er hos min oldemor nede i Svendborg der. Hun bor nede i Svendborg, så kunne jeg lige så godt tage en overnatning dernede, for nu er jeg jo allerede nede. Men så var jeg så blevet syg af det mad, hun lavede i går. Ja, nå, jamen, jo. Det må være backoffice, der har lavet et eller andet der. Men vil det sige, hvad så med de næste par dage? Skal jeg komme der? Havde I brug for hjælp der? Det ved jeg ikke om Henrik. Nej, jeg skulle til at sige, vi plejer at se. Nej, vi har ikke brug for hjælp. Jo, altså lørdag søndag aften. Nej. Jo. Ved du hvad, du prøver lige Henrik, for vi bruger aldrig hjælp udefra. Okay, nej, super, tak. Men god bedring. Tak. Hej. Henrik, hvor er Henrik hen? Hun sagde jo, for Henrik. Ja, ved du hvad? Så fik man sgu ikke Henrik. Ved du hvad? Puh, er der med endnu en gang, så løs den fuldstændig. Man kunne bare godt høre hende, der var fra Sønderjylland. Hej du. Det er eddermame sjovt det her. Gå lige ned og fyr den her video et kæmpe stort like, hvis du også bare synes, at det her det er hjernedødt crazy.
Så for Sule, nu vil jeg altså simpelthen se at ringe ned til Fitness World som det næste, og så brokke mig over mit medlemskab og sige, at jeg gerne vil opsige mit abonnement ned i Fitness World, selvom jeg overhovedet ikke har noget abonnement dernede. Og når de så spørger om mit telefonnummer og alt det der, så giver jeg dem sgu bare deres eget telefonnummer. Ved du hvad? Nu ringer jeg sgu lige. Bum. Ja, ja. Der er ventetid. Jeg læner mig tilbage. Jeg tror simpelthen, jeg udgiver mig for at være køter Andersen, altså køter Andersen, som sådan en lille bisk møghund, sådan en lille køter. Nu skal vi bare se at høre løjer. Fitness World, det er Niels. Ja, goddag, du taler med køter Andersen. Goddag. Nu har jeg de sidste par dage prøvet at melde mig ud eller frasige mit abonnement ned hos jer, men ja. Jeg kan simpelthen ikke komme til det over nettet, og jeg er simpelthen kørt død i det. Jeg er blevet så træt af det, og så fordi jeg synes simpelthen, ja. Det er træls prisen, der er blevet sat op også, det må jeg sgu indrømme. Så det er vores brugersurface på internettet, der pisser dig lidt af, kan jeg fornemme. Ja, lige præcis. Må jeg lige bede om dit telefonnummer? Ja, det må du gerne. 50? Ja. 60? 60? Ja. 61? 59? Janko. Hvad? Hedder du Janko? Nej, jeg hedder Køtær, det er, fordi jeg ringer fra min fars telefon. Jeg forstår heller ikke de priser dernede, hvorfor de er blevet sat op. Jeg synes, 319 kroner, det lyder altså bare for dyrt. Ja, Janko, det... Eller undskyld, jeg kan sagtens følge dig. Tak. Prøv lige at give mig dit fulde navn. Ja. Stav det for mig. Stav det for mig. Køtær Andersen. K-Ø med umlaut. Ja. Og så T-E-R. T-E-R. Ligesom lidt køter, ja. Køtær, og så ja. Andersen. Ja, A-N-D-E-R-S-E-N. Ja, lige præcis. Med to ender. To ender. Ja, til sidst. Andersen. Man siger bare Andersen, men ja. Det er mærkeligt. Jeg kan slet ikke finde dig i systemet. Nå. Jeg tror på dig. 100%. Ja. Det er bare så mærkeligt, at jeg overhovedet ikke kan finde dig. Skal vi prøve på en fødselsdato? Det kunne straks være noget bedre, ja. 5. juni. Ja, altså så 05. Ja, 0. 0. 6. Ja. Og så 1992. Vi kender jo det, dengang de vandt EM. Ja, ja, ja. Det glemmer vi ikke sådan. Ja, for satan. Nå, det er du selv født også. Ja, ja. Og lad os lige prøve at scrolle ned, fordi der er jo 1000, der er født i det på den dag. Så ja. Hvis du giver mig dit postnummer også. 82, 84. Det giver mig ingenting. Nej, 84, 82, der er jeg undskyld. 84, 82. Ja, lige præcis. Det giver jeg stadig ikke. 84, 82 op i Vendsyssel. Der sker fandme ingen skid. Det kan jeg ikke få lov at søge på. Ej, nu virker det altså utroligt underligt, det her. Ja, det giver ingen mening. Du dukker slet ikke op i mit system. Har du mulighed for at sende mig en mail, så behøver du ikke at stresse over, at jeg ikke kan finde dig. Så kan jeg nemlig få min chef til at lige kigge, hvad det er, jeg ikke kan finde ud af. Ja, din chef, det er ikke sådan en, som der holder mange kaffepauser. Jeg tænker, når han det inden måneden den udløber. Ved du hvad, du kan også få hende lige her i røret nu. Så kan hun forhåbentlig hjælpe. Ved du hvad, det vil jeg dele med gerne. Ja. Du får hende lige pisse. Hej, Bitten. Hej, Bitten. Du taler med Køtær Andersen. Hej. Jamen, som jeg også lige forklarede din kollega, Bitten, så kan jeg simpelthen ikke få lov til at melde mig ud fra Fitness World, Bitten. Det driller, og jeg må godt nok sige, at jeg vil være træt af. Ja, nu har jeg prøvet 2 dage inde på hjemmesiden, Bitten, og nu har jeg så også ringet ind til jer, Bitten. Bitten, jeg har brug for hjælp til at komme ud af det her. Ja, prøv lige give mig dit telefonnummer igen. Telefonnummer 50 60 ja. 61 59. 50 60 61 59. Ja. Altså det her, det er vores telefonnummer. Det er vores centernummer, det er. Nej, undskyld, jeg sidder og læser op fra telefonen, hvad der står på min telefon. Nej, for sult. Okay, okay. Ja, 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 selvfølgelig. Du får lige mit nummer. Jeg kan ikke huske, men jeg har lige fået et nyt nummer. Du får det 23. Det er Drøjers nummer. Jonas. Ja, lige præcis. Hvad fanden da, Jonas? Ja. Så er vi jo en tand videre. Jonas Køtær Andersen. Jonas, hvad siger du hedder? Køtær Andersen. Ja, her står der så Drøjer Hansen. Ej, det er ikke Jonas Ryger. Det er Jonas. Det er det, jeg kommer ind på det her telefonnummer. Men altså, jeg har været medlem med udsat i 4 måneder. Jeg har lige fået et nyt telefonnummer. Hvornår har du fødselsdag? 5. juni, det er 192. Nej, det er heller ikke dig, det her så. Ej. Altså, prøv at ringe, du er jo sjov med mig, eller hvad? Nej, Er du sikker? Bitten, jeg er 100% sikker. Det her, det er tilfældighedernes spil. Bitten, jeg sidder helt og målløs selv, Bitten. Skal man ringe ind til hovedkontoret for at få det afklaret? Nej, prøv at høre, der er sgu da ikke den ting, jeg ikke har løst. Altså, jeg kan løse alt. Jeg skal bare have snak til det. Så nu skal du give mig dit navn. Bitten, jeg elsker den indstilling der. Ja, Jonas, ja. Jonas Køtær Andersen. Det er jo det der, Køtær. Køtær, det er ligesom ja. Køter, bare med ø med umlaut, eller o med umlaut. K, og så ø, med umlaut. O med umlaut. Køtær, køter, og så Andersen med 2 n'er til sidst. Nej, mit kamera blev overophedet efter det havde filmet i 24 minutter, jeg fatter det virkelig ikke, fordi det står indenfor, der er overhovedet ikke særlig varmt i dag, og jeg har selvfølgelig ikke opdaget, at mit kamera automatisk er slukket. Jeg snakkede videre med hende i 5 minutter, og man for sulen, når du var slutningen, der var den allersjoveste, fordi til sidst, så indrømmer jeg, så gik jeg simpelthen til bekendelse og sagde, ej, bitten.
Du bliver simpelthen lige nødt til, jeg bliver sgu nødt til at gå til bekendelse. Det er sgu telefonfis, det her. Du snakker med administrerende direktør Kim Larsens søn, jeg ringer ind for Fitness World. I dag der optager vi simpelthen sådan nogle pranks, så sagde hun. Det mener du ikke, så bliver jeg bare gal, hvis du mener det. Bitten, så får du en fyrsted, og du kan lige i hånden bitten, hvis du bliver gal. Ej, det sagde jeg så ikke lige til en det sidste der. Og så begynder hun at grine og sige, nej. Jeg siger, bitten, jeg kan lide den indstilling, du vil gå til tingene med det stærkeste gå på mod. Du ved simpelthen, altså, du er sikker på, at du kan klare alle opgaver. Og bitten, hun blev sgu så glad, det kunne jeg mærke. Men hvad sker der? Men hvorfor skal mit kamera blive overophedet? Det var kanon og fordelende. Og bitten, hun tog det bare med et smil på læben. Men jeg elsker hendes gå på mod. Det skulle hun fandme have. Skud ud til bitten i Fitness World, et eller andet sted her i Danmark, som jeg ikke kan huske hvor lige nu. Den var eddermane med vellykket, selv om slutningen heller ikke lige kom med. Og jeg tænker næsten også snart, at vi skal til at slutte af for den her video. Så jeg håber bare, I derude har nyt at se med. Det har i hvert fald været fornøjelse at lave en telefonfis-video endnu en gang. Vi nåede godt nok kun 3 opkald. Men ved du hvad, det var 3 kongeopkald, som alle lykkedes, synes jeg virkelig bare. Så hvis du synes, at jeg skal lave flere af dem her i fremtiden, så vil ned og smid et kæmpe stort subscribe og også et like. Det vil gøre mig utrolig glad. For det er jo weekend, når I ser den her video. Og ellers så tænker jeg altså bare, at jeg vil ønske jer en god dag derude. Og så ses vi altså bare i min næste video. Hey, have det godt. Adi, adi, adi. Just.